Velkommen til Biologi-hjørnet. I forbindelse med vores dagens emne, der har vi æregæst. Han er en meget behørt person. Tag godt imod Kasper Fischer. Velkommen. Tak. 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 Velkommen til. Tak. Dagens emne. Hvad er det? Det er Roundup. Okay. Det er også kendt som glyfosat. Ja. Og glyfosat, det er et herbicid, som også ligger under gruppen pesticider. Spændende. Og hvad bruger man det så til? Jamen, det bliver brugt i konventionelt landbrug, hvor man prøver at bekæmpe ukrudt. Okay. Så du siger, at det bruger til at skade det her ukrudt. Ja. Men det gode ved det er, at det kun går ind og skader planten, så det er ikke skadeligt for andre organismer. Og derfor er det rigtig smart. Wow. Men vi har i tavlen derovre. Ja. Hvad siger du til, at vi går derovre, og så kan vi snakke mere om det her emne? Ja, det synes jeg er en god idé. Lad os gå derovre. Ja. Du har lavet i tegnet over, hvordan det virker. Ja. Kan Og det jeg vil du, starte med at forklare, det er, at glyfosat, som vi i dagens tale også kender som Roundup, det går ind og blokerer, altså binder sig til det her enzym kaldet EPSPS. Okay, ja. Det vil sige, du kan se det herovre, her med cellekernen og enzymet. Og Roundup har sådan en funktion, at det går ind og binder sig til det her enzym EPSPS, og dermed sætter det ud af funktion. Funktionen er så, at det går ind og katalyserer de her to, også kaldet S3P og fosfor, en ny pyruvat. S3P, også kendt som sikimat 3-fosfat, og det er jo så bare fosfor i ny pyruvat. Og den her, når enzymet så går ind og katalyserer de her to, så vil det betyde, at der bliver dannet ESP, og dermed vil der også blive dannet aminosyre, som så gør, at planten stadig kan vokse. Men ved at glyfosat Roundup går ind og blokerer det her, altså hæmmer enzymet, så vil planten ikke kunne vokse videre, og derfor vil aminosyresyntesen gå i stå, og derfor vil plantens vækst gå i stå. Ja, jeg skal lige se, om jeg har forstået det rigtigt. Glyfosat, det går ind i det enzym og binder til det og blokerer, og dermed kan enzym ikke danne aminosyre, og aminosyre, det bliver brugt til at danne proteiner, og proteiner er meget vigtige for at dække, for udvikle dyrke. Ja. Og hvis man blokerer det, så får man ikke nogen proteiner, og så dyrke. Ja. Og skal vi komme ind på det titane dogme? Jo. Det titane dogme. Du har lige sagt til mig, at glyfosat, det går ind og hæmmer på det her proces. Ja. Så kan det blive dannet proteiner, og dermed dør det her ukrudt. Men hvordan er det lige præcis det her proces, det virker? Altså, det centrale dogme, det er jo, hvor der sker, hvor DNA det bliver oversat i sidste ende til et protein. Det gøres ved, at DNA, som er dobbeltstrenget, det bliver klippet til enkeltstrenget ved, at enzymet DNA-helikase, det går ind og klipper det dobbeltstrengede DNA over til enkeltstrenget RNA, og det kaldes en transkription. Når DNA så er blevet transkripteret til RNA, så er RNA's funktion at få RNA's basekoder til at blive oversat, altså ved en translation til aminosyre. Aminosyre går så ind og danner det protein, der så skal til for, at planten fx kan leve videre. Ja, så du siger, at de begynder med dobbeltstrenget DNA her, og det bliver så klippet over af enzym, og bliver så enkeltstrenget, som hedder her NA. Og
så skal det oversætte til aminosyre, som danner proteiner, og kan give glyfosat, give hæmmer, og kan give proces, at det bliver oversat nok aminosyre til at kunne lave proteiner nok til at ukrudt kan overleve. Ja. Hvad er det, vi har her? Ja, nu skal vi til at tale om Roundup-resistente planter. Okay, jeg kan se, at du har tegnet det normalt blækket. Ja. Det kan må være enzym. Ja. Og det er glyfosat, som går ind og blokerer. Ja. Så kan ikke lave proteiner, Ja. altså styrke. Og så har du i andet tegnet, det vil lige forklare, hvad det er. Ja, nu skal vi til at snakke om genmodificerede planter. Og det er, hvor producenterne af de genmodificerede planter, de går ind og ændrer enzymets struktur, så at Roundup eller glyfosatet ikke kan binde sig og dermed ikke hæmme det mere. Så man kan se her på tegningen, så vil den her Roundup ikke kunne binde sig til enzymet, og dermed vil det så ikke kunne fungere på den måde, som der var meningen. Og derfor vil der stadigvæk dannes proteiner, og derfor vil planten stadig, så ukrudten vil stadig leve. Og så, fordi det ikke kan binde til det gør enzym, som bliver det bundet til andet enzym, Ja. som passer til det. Ja. Og det gør enzym har så et bakterie, som gør, at glyfosat bliver nedbrudt. Ja, og det der gør, at den passer til her, eller når Roundup det ikke passer til det enzym i planten, så vil det trænge ned i jorden, fordi at jordpartiklerne de tiltrækker glyfosaten meget kraftigt, og derved vil glyfosaten så trænge ned i jorden, og så binde sig til de bakterier, der er nede i jorden, og så bliver det så omdannet til andre stoffer som fosfat og ammoniak og så videre. Og nu har vi været igennem så emnet så meget godt igennem. Men jeg tror, at der er nogen herovre, som har et spørgsmål. Yep. Og der var skal bare skrive telefonnummer, som vi lige vil hænge lidt op, og så svarer vi på jeres spørgsmål. Jeg ser vi tilbage, og tak til Kasper, for at han har gennemgået det emne med os. Nu skal vi til spørgsmål, og vi har brugt første opkant. Ja, hej, du har et spørgsmål. Hvad er det? Hej, jeg har et spørgsmål, for jeg er lidt i tvivl. Men hvordan bliver det egentlig optaget i planten? Ja, hvad siger vi til? Det bliver optaget gennem planternes sikar, som er sådan nogle små åbninger på bladene, hvor der også bliver optaget næringsstoffer og glukose. Så, ja. Tak for det. Nu skal vi til vores andet spørgsmål. Ja, du har et spørgsmål til os, og hvad er det så? Jamen, jeg har et spørgsmål, fordi i starten af programmet, der sagde du, at det ingen effekt havde på mennesker. Men har det ingen effekt? Og altså, hvorfor er det kun det binder sig til planter? Ja, det var et langt og et godt spørgsmål. Hvad siger du til det? Jamen altså, det har ingen effekt på mennesker, fordi at det kun er planter, der har det enzym, der hedder EPSPS. Og derfor kan det så ikke have nogen effekt på mennesker, fordi at det så ikke kan blive, at Roundup så ikke har nogen, ikke kan binde sig til enzymet, og derfor, ja. Og der kan man så svare på det andet samtidig med, at det binder sig kun til planter, fordi at de netop har det enzym, der skal til for at Roundup kan gå ind og hente det. Så. Ja, tak for det. Så har vi vores tøjet om køn. Ja, du har også et spørgsmål, og hvad er det så? Ja, jeg har måske et lidt kortere spørgsmål, men det er, hvilke fordele og ulemper er der egentlig i landbruget? Okay. Jamen, jeg synes, det er et rigtig godt spørgsmål, og en af de klare fordele er jo, at når man bruger Roundup, så er det kun ukrudt, der bliver nedbrudt, og ikke de andre planter, og derfor vil man så kunne bruge landbruget og majs og raps og diverse planter, som så giver føde til menneskerne, og det er jo en klar fordel, kan man sige. Hvorimod at der er før i tiden kunne man ikke se så mange ulemper ved det, men her på det seneste, eller for et par år siden, der har man fundet ud af, at det muligvis er kræftfremkaldende, men så er det selvfølgelig også i større mængder. Så, men det er stadig noget, man undersøger, så det er ikke
en klar ulempe, men det kan være en af delene. Tak for det. Jamen, vi når ikke mere på ikke desværre. Jeg vil sige tak til vores gæst, Kasper. Det var så alt for i dag i Biologi og Nyt. Vi ses i næste uge, hvor vi skal snakke om sæt og samleje. Vi ses.